brus i dag. Der ligger det i sandt. Det er faktisk ikke behageligt, tror jeg. Jeg skal bare vente. Nå. Er ikke nogen, du klart peger? Fordi det er fandme... Så nu lægger vi ham ned og triller ham i det. Nu kommer der en spand fuld vand. Nu er der fandme det officielt. Ej, vi glemte vandet. Det er nået nu. Det er pisse ikke med de der briller der. Skal vi se, der i øjnene. Altså, jeg synes faktisk, vi skal have briller. Og vand.